Oksbøl øvelsesterræn for fanden har fået træsko på. Måleapparatur er sat op. En Leopard 2 kampvogn er kørt i stilling. Det er denne patron, der skaber på styr. En ny ammunitionstype til Leopard 2 er nemlig på vej. Den type af ammunition, som vi tester, den adskiller sig på den måde, at den har en anderledes effekt i målet, og den er mere fleksibel i anvendelse mod forskellige typer af mål. Der er mange forskellige parametre, der skal fungere optimalt, for at vi rent faktisk rammer det mål, vi sigter på. Og derfor er vi nødt til at gennemføre de her test. Der er jo involveret temmelig mange penge i det, og det skylder vi alle, at tingene fungerer, som de skal, inden vi køber det. Her ses et tværsnit af den nye ammunition, som hedder HE Fragt T. Finnerne, kan se, de er foldet sammen her. Når den forlader røret, mundingen, så brækker det her, og så folder finnerne sig ud. Så på den måde, så er den findestabiliseret fra den forlader mundingen. Den del her, det er den intelligente del. Det er den, som udløser selve sprængladningen. Man kan se, at der er nogle forholdsvis tykke vægge på granatlegemet, cirka 1 cm tyk. Og det vil sige, at der bliver dannet et enormt tryk herinde, når sprængstoffet detonerer. Og så allerforrest, der er der en pakke, hvor der ligger cirka 6.000 tungstenskugler. Så kommer der også tryk fremad, som accelererer de her cirka 6.000 tungstenskugler og er med til at gøre skade på materiel og på personel. Den er mere fleksibel i anvendelse mod forskellige typer af mål. Når vi kigger på de operationer, vi har i dag, så er det jo ikke nødvendigvis de store kampvognsmål, vi skal skyde på. Det er typisk blødere mål, det er typisk bygninger, anlæg, hvor der gemmer sig nogle mål, vi skal bekæmpe. Og det er den her ammunition super god til. Den giver en enorm effekt i målet, når den er trængt igennem, og dermed påfører målet temmelig meget skade. Og det er alt andet lige det går ud på.